Altså ud fra sådan et jægersynspunkt, så kan man jo sige, at det er den mest selektive jagtform, der er. Der vil man jo virkelig kunne se, hvad det er for en hjort, der bør skydes og tages ud af arvet. Omvendt stiller det også store krav til, hvad skal vi sige, jagtetik, således at man, fordi man har en brunstplads, jo ikke skyder et stort antal hjorte. Så det er sådan et svært spørgsmål, men jeg synes bestemt ikke, at man skal fjerne brunstjagten helt. Jeg har aldrig skudt en brunsthjort, men det må jo være en oplevelse at kan gå ud og selektivt skyde lige præcis den måske returhjort, som man har haft kigget på de seneste måske 2-3 jagtsæsoner.